Så gør vi klar til at grundindstille vores tærskebo. Vi skal køre tærskebo til små kerner, og der skal vi se, at vores tærskebo-type det hedder til små kerner. Og vores aflæst spillerum i tærskeboen skal så være på 10 mm på både første og på 12. stang eller lineal dernede. Inden vi går i gang, så skal vi herover, og så skal vi gå ind og sætte vores tærskebo. Så skal man ud til venstre der, så skal man køre ned her, og i den med firkanten. Så skal man gå ned og vælge her, der hvor der er en tærskeslænder. Du kan se typen af tærskebo, men der er valgt den med små kerner, så det er fint. Så går vi op igen på vores skaffelnøgle og vælger tærskebo stilling. Så minder den om, at man skal vælge den rigtige type tærskebo. Det har vi gjort. Så kan man se her, at kalibreringen er påbegyndt og kalibreringen er startet. Så står der justeres tærskeboens spillerum til 10 mm. Så skal vi lige tilbage og kontrollere, at vores tærskebo er sat til 10 mm i terminalen. Så går vi ud til venstre og kører helt op. Der. Så kan vi se, at vores tærskebo den er sat til de 10 mm. Det kan vi se her. Og justere det over på den knap, der er her. Concave clearance. Så den er på 10 mm. Så går vi ned og begynder at kalibrere igen. Sådan der. Og så skal vi ud og kontrollere, at vores spillerum ude på 10. eller på første og på 12. lineal eller stang er de 10 mm. Så er vi kommet ud til vores tærskebo og vores tærskecylinder. Det her det er så den 12. stang. Den første stang den er længere fremme, men nu viser vi det bare lige her. Så skal den slagle, der er her, drejes op til vores 12. stang her. Så skal man kontrollere, at når den står på de 10 mm over terminalen, at dem to her, dem skal selvfølgelig måle, at de er 10 mm. At så skal de kan gå imellem der, så de kan gå imellem, men stadigvæk gå stram. Altså de skal stadigvæk gå stram, men de skal ikke være for løse. Og hvis det er sådan nogenlunde eller meget tæt på, så kan man så gå op. Det skal selvfølgelig kontrolleres på 12. stang i begge sider og på første stang i begge sider. Og hvis den justering den er meget ved siden af, så skal man justere på den gevinststang, der er her, for at justere den 12. stang i begge sider, og på den gevinststang, der er her, for at justere på første stang i begge sider. Men det kan altså godt være, at det bare lige er en lille smule til eller fra, så er det altså godt nok. Så skal man op i terminalen og vælge, at nu står det, som det passer. Vi kontrollerer, at vores spillerum nede på vores tærskebo, at den er på de 10 mm, og så trykker vi bare enter. Og så er kalibreringen lykkes. Så kan vi gå op og se her, at nu står vores tærskebo til de 10 mm i spillerum. Hvis nu, at vi havde sat vores tærskebo til 15 mm, når vi kalibrerede den, så efter vi havde trykket godkendt kalibrering, så ville det altså stå, at den var 15 eller som nu 16. At der så ville stå, at den er 10, selvom den er 16 mm dernede. Så derfor er det meget vigtigt, at man lige sætter den til 10, inden man går i gang. Når vi skal kalibrere vores over- og undersol, så går vi ind herude til venstre ned i vores firkant, og så ind på vores halvnøgle. Så kan vi vælge oversol først, det er den, der er nemmest lige at se. Så trykker vi enter der, så står der luk soldet helt, og åbn derefter igen til 6 mm. Tryk på enter. Så nu går vi ud og lukker vores oversol helt og åbner den til 6 mm. Så er vi kommet om til vores solkasse. Som vi kan se her. Her har vi en indikator, der viser, hvor åben vores solde de er. Og der er en viser der, den lille tab der. Man kan justere åbningen heroppe på vores knapper. Så først så lukker vi soldet helt. Så kan man se, så er den gået ned på 0 her. Og soldet er helt lukket, så åbner vi igen til 6 mm. Så kan man se, at nu er åbningen på 6 mm her og derovre.
Og det kontrollerer man selvfølgelig med sin søgerblad ned i åbningen, ned imellem her, at det passer derhen af. Det er så først herhen, at det passer, fordi at den forreste del, den er manuelt indstillet, eller kan man forstille manuelt på det håndtag hernede i hver sin side. Så det er herhen, at de 6 mm de skal passe. Og så går vi ellers op og trykker på Enter op i vores skærm. Det er det samme, man gør for at justere sit undersål. Der går man bare ind og vælger undersål, så skal man lukke undersålet helt og åbne det igen. Hernede der kan man kigge ned igennem, ned til vores undersål, der er en indikator på samme måde. Og så kan man ellers køre det med sin kontakt derop til undersålen. Og det er også en god idé at tjekke det med søgerbladet.